Jeg vil gennemgå noget af kapitel 4, som I skal bruge til dagens opgave, som I jo skal besvare inde på OneNote. Og I må besvare den 2 og 2, men I må også gerne gøre det individuelt. Jeg kommer egentlig ikke til at fortælle ret meget mere, end hvad der står i bogen. Selvfølgelig forklaret på min egen måde, men det betyder også, at er der noget her i videoen, som I synes, I gerne lige vil læse en gang til, og ikke gider at kigge på mig, så læs i de afsnit, som vi går igennem nu. Og det drejer sig om kapitel 4, hvor jeg vil gennemgå afsnit 4.1, 4.2 og 4.3. Så har vi nemlig taget halvdelen af kapitlet og tager resten næste uge. Så lad os prøve at kigge på konkurrenceforhold, og som I næsten kan tænke jer til i forhold til navnet, så går det altså ud på at blive lidt klogere på de konkurrenter, som man har som virksomhed. Og der er selvfølgelig nogle forskellige metoder til at gøre det, og nogle ting, man skal være opmærksom på. Så lad os prøve at starte med at kigge på, at et marked skal defineres. Fordi når det er, vi skal snakke om, hvem der er en virksomheds konkurrenter, så er det meget vigtigt, at man gør sig klart fra start af, hvad er det for et marked, man gerne vil definere de her konkurrenter fra. Prøv at forestille jer, at I skulle finde konkurrenterne for Nike. Der vil jo sådan helt globalt set, altså i hele verden, være utalligvis af brands, man er i konkurrence med, når man er en virksomhed som Nike. Men hvis I så forestiller jer, at I downscaler det, I afgrænser jer til, at det kun skal være det danske marked, så er der ret mange brands, der vil gå ud, fordi det ikke er brands, vi arbejder med herhjemme, eller som forbrugerne er klar over eksisterer. Så på den måde er det ret vigtigt at vide, hvem er det, man skal kigge på, og hvor skal man kigge hen. Og når man skal definere det her marked, så er det et spørgsmål om, at man skal beskrive 4 forhold, og det er de 4 forhold, som I kan se hernede i kassen. Og for det første, så selvfølgelig, hvad er det for et produkt, man gerne vil kigge på? Fordi hvis vi nu snakker Nike, jamen så er der jo også forskel på, hvem deres konkurrenter er, alt efter om vi kigger på deres sportstøj til topatleter, eller om det er deres fritidstøj til os dødelige, almindelige mennesker. Eller om vi snakker inden for fodboldverdens, eller om vi for eksempel snakker inden for basketball. Der vil også være forskellige brands. Så det er meget vigtigt at beskrive, hvad er det for et produkt, fordi der kan også godt være forskellige produkter i en virksomheds produktsortiment eller portefølje. Så derfor skal man også beskrive produktet. Og det kan også godt være, at hvis det nu er Kims, som vi jo så tit har som eksempel, så er det jo ikke så meget, om det er sour cream and onion chips, eller om det er havsalt, der er vigtigt vel. Der er det ret tydeligt, at chipsene har stort set, altså det har den samme konkurrent, uanset om det er den ene smagsvariant eller om den anden. Men hvis ens produkter varierer meget, er meget forskellige og henvender sig til forskellige forbrugere, så vil det typisk også være forskellige konkurrenter, man har, og dermed bliver det vigtigt at forklare, hvad det er for et produkt. Så man kan sagtens afgrænse et marked til en hel virksomheds produkter, men det kan også være, at man bliver nødt til at sige, at vi koncentrerer os om den her del af virksomhedens produktportefølje, for eksempel fodboldtøj. Så skal man kigge på selvfølgelig udbyderne af virksomheden. Det er klart, at man skal kigge på det. Hvad er der for nogle af store konkurrenter? Det ligger sådan næsten i det, vi kommer til at kigge på lige om lidt. Men hvis man nu for eksempel havde vi gerne ville definere markedet for tv-branchen i Danmark. Så har jeg allerede, som den sidste, I kan se nede i geografisk afgrænsning, der har jeg allerede benævnt, at jamen, det er Danmark, vi kigger. Jeg har beskrevet, at det er tv-branchen, vi kigger på. Så vil jeg beskrive her under udbyder, jamen der har vi Netflix, vi har
TV2, vi har DR, vi har Viasat, vi har Viaplay, vi har alle mulige slags, ikke? Og så skal man beskrive, hvem kunderne er. Man kan sige, lige på tv-markedet, der er det jo selvfølgelig privatpersoner, der efterspørger, ellers er det jo ganske givet de fleste mennesker, der efterspørger tv-produkter. Men det kunne også godt være et produkt, for eksempel hvis der er noget med noget, man kunne tage et eksempel på nogle produkter, der henvender sig til en meget specifik del af befolkningen. Det kan være høreapparater, så kunne man jo beskrive, at det er forbrugere, der har problemer med hørelsen, eller det kunne også være et særligt apparat til folk, der er døve, så vil man jo kunne skrive, at det er til døve. Så det er altså sådan en måde at lige beskrive kort, hvad det er for nogle type mennesker, og det er ikke altid, at det er altså mælk for eksempel. Ja, det er alle. Det er jo svært at sige, ikke? Stort set alle i hvert fald. Godt. Så når I skal starte med at definere en branche lige om lidt, når I får en opgave, jamen så skal I altså starte med at definere det ud fra de her 4 punkter, hvor I beskriver, hvad det er for et produkt, hvad det er for nogle udbydere, de største udbydere, der er på markedet, hvad er det for nogle efterspørgere, altså kunderne, og så hvilket geografisk område er jeres marked ligesom defineret ved. Godt. Det er egentlig, hvad kan man sige, det vi starter med for at kunne lave en markedskarakteristik, at man beskriver på, man finder ud af, hvad er det for et marked, man er på. Læs eventuelt eksemplet på en markedsbeskrivelse her. Jeg vil ikke sidde og læse den op, men det er altså en beskrivelse af et marked, så kan I se, hvordan det kan se ud, hvis man skal skrive det som en tekst, i stedet for bare lige at benævne de der 4 ting. Yes. Det næste, vi skal kigge på, det er afsnit 4.2, og her der skal vi snakke om, at vi kan inddele markederne i nogle forskellige typer af markeder, og der har I allerede faktisk kastet jer ud i det, da I lavede strynsopgaven, og til en del af jer skrev jeg, at det vender vi tilbage til. Det var mega flot, at I prøvede at kaste jer ud i det. Det gik lidt galt ved de fleste af jer, og det er fuldt ud forståeligt, for vi har ikke gennemgået det. Så nu vil jeg fortælle jer om, hvordan man ligesom skal inddele det i de forskellige markeder. De 2 markeder, som vi arbejder med i afsætning til at starte med, når I kommer på højniveau, så kommer der faktisk et tredje. Men her på B-niveau, der arbejder vi med konsumentmarkedet, og vi arbejder med producentmarkedet. Konsumentmarkedet, det er også det, vi kalder for business to consumer her, B2C markedet, og producentmarkedet, det er også det, vi kalder for business to business. Så hvornår er man det ene, og hvornår er man det andet? Man kan sige, at konsumentmarkedet, det er generelt set, helt overordnet set, det marked, hvor kunderne, slutforbrugerne, det er private personer, hvor man altså dækker sine egne behov og penge. Så hvis virksomheden betjener private personer, der dækker deres eget private forbrug og deres penge, så befinder de sig på konsumentmarkedet. Er man i derimod på producentmarkedet, så betjener virksomheden et marked, hvor kunderne de er professionelle, enten virksomheder eller nogle institutioner, som køber, hvad kan man sige, i den henseende at opfylde deres arbejdsplads penge. Og det gør en kæmpe forskel på den købsbeslutningsproces, der foreligger, om man handler som privatperson eller som en ansat. Man siger, at konsumentmarkedet, der handler forbrugeren mere med hjerte, de er mere irrationelle, de er mere, de handler mere sådan efter impulser, og ikke så fornuftbetonede, som man gør på producentmarkedet. Køber man ind på baggrund af, at man er ansat et sted, så er man meget professionel, man er meget bevidst om priser, kvalitet, krav, man handler ikke efter impulser. Det er et velovervejet køb, man laver, når det er, at man handler på vegne af nogle andre.
Og det gør selvfølgelig, at der er nogle andre krav til virksomhederne, når det er, de betjener producentmarkedet end konsumentmarkedet. Det er også derfor, at man kan se, at der findes langt flere reklamer, der målretter sig konsumentmarkedet, fordi de er bevidste om, at forbrugerne, jamen de handler på impulserne. Vi er til at rokke ved, vi er til at manipulere med. Vi kan sagtens få forbrugerne, de private forbrugere, til at købe nogle af vores produkter ved at lave lidt god reklame og manipulere dem lidt. Det er knap så svært her på producentmarkedet. Det er ikke det samme som, der ikke er reklamer, for det er der bestemt også til producentmarkedet, men de vil være af en helt anden art. De vil være mere betonet med, hvad kan vores produkt, hvad kan vi tilbyde jeres virksomhed, hvad har vi af garantier og kvaliteter. Så de er meget mere sådan fornuftbetonet, de reklamer, der er til producentmarkedet, end dem, der er til konsument. Typisk ser vi rigtig mange reklamer på konsumentmarkedet, der spiller på følelser, der spiller på humor, og det ser vi altså ikke nede på producentmarkedet. Det er sjældent, at en indkøbsagent for en virksomhed køber noget på baggrund af, at man bliver revet med på følelserne, eller at man synes noget af det, der er meget sjovt fundet på, ikke? Det skal være fornuftigt, og det skal være en god vare, man får. Så det er altså de to typer, man har, og når vi nu lige prøver at kigge tilbage på Strygens, jamen så kan I stille jer selv det spørgsmål, om Strygens betjener det private marked, eller om de betjener et professionelt marked. Og der er det jo helt klart, at den største andel af Strygens produkter, de ender ude ved de private forbrugere. Så man kan sige, at Strygens, de er altså på business to consumer markedet, men det kan altså også godt være, at de er på business to business. Det er ikke sådan, at man kan sige, at man kun kan være på det ene marked. Man kan godt betjene flere af markederne. Men der gælder så nogle forskellige ting i arbejdsgangene, når det er, man betjener de forskellige to markeder. Og oftest vil der også være en af de to markeder, der ligesom er det primære marked. Og det kan man jo så fortælle om, hvis der man kan se, at de er på begge markeder. Godt. Så har vi noget her, der hedder mellemhandlermarkedet. Og mellemhandlermarkedet, det er ligesom en del af det, som vi også kalder konsumentmarkedet. Og mellemhandlermarkedet, det er jo sådan et marked, der står lige mellem de to. Fordi det kunne for eksempel være, jeg skal lige se, hvad er det for nogle eksempler, de har der. Det kunne for eksempel, lad os tage nogle andre, det kunne være Rema 1000. Rema 1000, de arbejder jo sammen med bagud med virksomheder, men de sælger til konsumentmarkedet for dem. Så mellemhandlermarkedet, det er altså en del af producentmarkedet, men hvor man altså ligesom, der står også i bogen her, at det kunne være en forretning på gågaden eller et supermarked, der så forhandler til forbrugeren. Og det vil typisk være en handelsvirksomhed, ikke, der ligger her i mellemhandlermarkedet. Ja. Lad os prøve at se lige kort her. Fordi der er nemlig forskel, som vi også har nævnt, at når det er, man er på konsumentmarkedet, så sælger man altså til nogen, der skal købe til eget forbrug, hvor på producentmarkedet, der er det altså til noget forretningsmæssigt forbrug. Det betyder også på konsumentmarkedet, der vil en virksomhed have rigtig mange små kunder, fordi de køber lidt af gangen. Jeg køber kun en leverpostej af gangen, jeg køber ikke 1000 leverpostej af gangen. Det er omvendt på producentmarkedet. Her vil man have få store og betydningsfulde kunder, som netop køber meget store mængder, og derfor har de også betydning. Så man kan sige, at jeg som forbruger ude i Rema har ikke ret meget at skulle have sagt, fordi at jeg ikke køber den ene leverpostej eller noget andet. Det betyder ikke alverden for Rema 1000. Men herover på producentmarkedet, der vil det være kritisk, hvis man mister bare en kunde, fordi de er så store, og derfor har kunderne større magt herover på producentmarkedet. Ja, og så det her med, at der er en blanding af følelsesbetonet adfærd, selvfølgelig er rationel også, og herover er det primært den rationelle adfærd, der præger det. Ja, nu stopper jeg lige den her video, og så kommer der en mere.